Magnus, hvor fedt er det på en skala fra 1 til 100, at vi nu helt har lukket hullet i toppen af NordicBet Ligaen? Det er svært at tale på, men vi er jo kun på en 50, for vi er jo faktisk kun halvvejs. Det er godt, at vi har fået lukket hullet, men det er jo faktisk først nu, det sådan rigtig begynder. Det er nu, vi skal holde ved, og de sidste 5 kampe, det er jo det, der afgør det hele. Hvordan vil du beskrive vores form i øjeblikket? Den er jo vanvittigt god. Før slutspillet, så havde man da selvfølgelig solgt den for 13 point i... Nej, 13 ud af 15 point, ikke? Så vi er virkelig skarpe nu og har masser af selvtillid, og vi tror, vi vinder den næste kamp hver gang. Ja, de her 13 ud af 15 mulige point, Magnus. Hvordan er det en, som spiller at være en del af et hold, hvor det bare kører så godt? Jamen, jeg tror ikke, man kan finde en federe følelse. Det er virkelig, virkelig fantastisk at være en del af, og det er pisse sjovt at gå med ind til træning hver gang, og det er noget federe at møde ind om mandagen, og der er ikke særlig mange følelser, der slår den følelse. Nej, det er vel også en balancegang, fordi hvordan sikrer man sig, at man ikke mister jordforbindelsen? Det tror jeg ikke, der er nogen af tvivl om her. Altså, vi er ikke engang halvfærdige. Vi har langt endnu, og de sidste 5, det er det, der afgør det. Og det er alle virkelig opmærksom på, og der er ikke nogen, der er i tvivl om, at det er den næste kamp, det er bare klart den vigtigste. Så der er ikke nogen, der går og drømmer alt for stort endnu. Du har haft det godt mod Lyngby i den her sæson, Magnus. Du har scoret 3 mål og senest 2 kasser for et par uger siden. Hvordan oplevede du egentlig den kamp? Det var jo en frem- og tilbage-kamp for mit vedkommende, hvor jeg var lidt i begge ender. Og der var jeg heldigvis klart bedst i den gode ende. Det var sgu en meget sjov kamp. En af de bedre, jeg har haft som senior. Så hvis vi kunne gentage bare halvdelen af det, så ville det faktisk være fint på fredag. Ja, allerede på fredag, der har vi mulighed for at gentage det her inden 18.30 her på Casa Arena. Hvad kan tilskuerne forvente sig af den kamp? Jamen, jeg tror, det bliver en vanvittig sjov kamp. Jeg glæder mig helt vildt til at spille. Jeg kan kun se, at det bliver en virkelig god kamp at se. Jeg tror, der kommer gang i den. Forhåbentlig på lægterne, men der kommer i hvert fald også gang inde på banen. Vi kommer alle sammen til at gøre alt, vi kan for at vinde. Og vi kommer til at give en rigtig god oplevelse til dem, der kommer og kigger. Ja, vi har jo det her sæsonkort på abonnement, Magnus, hvor man faktisk kan se alle 3 hjemmekampe i maj for 79 kroner. Hvad forventer du, der er stemningen her i løbet af maj herinde på stadion? Jamen, jeg forventer, at det løfter sig nu. Jeg synes, de sidste par gange har der været noget mere klem på, og det kan man mærke. Så hvis vi kan få lidt flere med her til opløbet, så bliver det rigtig sjovt, og så bliver det virkelig sjovt at komme til fodbold. Ikke kun for os spillere, men også for tilskuerne, så bliver det en virkelig fed oplevelse at være herinde. Og der kommer nogle fede kampe nu. Og hvordan vinder vi på fredag? Vi laver en mere end de andre.